Simon Poulsen, 120 minutters fight ender med en 2-1 sejr her i Nykøbing. Var det en forløsning at stå med sejren? Kæmpe, kæmpe forløsning. Jeg synes egentlig, at vi spiller en fantastisk kamp. Vi skaber rigtig, rigtig mange chancer, og vi presser dem højt. Og den her kamp burde vel et eller andet sted have været afgjort efter 90. Men det blev den ikke, men så må vi gøre det i 120, og det er vi selvfølgelig tilfredse med, at vi så kommer sejret ud af kampen, og det var fantastisk. Og kan vi bruge sådan en kamp til, at du siger selv, at vi langt hen ad vejen spiller en rigtig fornuftig kamp og har en masse chancer? Jamen, den kan vi bruge til rigtig meget. Der var gode præstationer, både for dem, der startede ind og dem, der kom ind. Igen, vi kreerer mange chancer, og vi fik presset dem højt. Så det er klart, det giver selvfølgelig et booster og en masse selvtid at vinde.